Velkommen tilbage til kanalen. I dag der skal jeg komme med to nyheder, som jeg håber I bliver glade for. Jeg er i hvert fald sådan ret spændt på at fortælle dem til jer. Og den første kan lige så godt ligge ud med, det er at jeg laver julekalender i år. Yeah! Jeg laver julekalender i år, og julekalenderen kommer til at hedde Juleliving, fordi at hvis du fulgte mig i sommer, så havde jeg en sag der hedder Sommerliving, og det var et hit. Så jeg tænker, nu laver vi Juleliving. Og det håber jeg rigtig meget, at I gider at følge med i. Jeg vil se de her afsnit. Der kommer til at være nyt afsnit hver dag kl. 8 fra den 1. til den 24. december. Jeg kommer til at lave en masse julerelaterede videoer, som lookbooks og madvideoer, sådan med julemad og make-up looks inspireret af jul og hvad kan du huske, julegaver. Altså nogle rigtig spændende, forhåbentlig spændende julerelaterede videoer. Og jeg håber rigtig meget, at I gider at følge med i. Det officielle hashtag for juleliving er selvfølgelig bare hashtag juleliving, og det må I meget gerne bruge, hvis der I laver noget af det her, eller gerne vil sige noget til mig, for så vil jeg like jeres billeder, og stalke jer, og følge jer, og sådan nogle ting. Ja. Jeg håber virkelig, at det her julekalender kommer til at gå godt. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med december nu, for så kan jeg lave videoer til jer hver dag, og alt sådan noget. Så jeg håber selvfølgelig, at min julekalender er noget, I gider at se, fordi ellers ville det ikke være særlig godt. Så det var den første nyhed, det er, at jeg laver juleliving i år, og det er fedt, er det ikke? Jeg ved ikke, jeg håber, det er fedt. Den anden ting er, at jeg laver noget, der hedder Livslørdag, og Livslørdag kommer til at være et afsnit, der kommer op hver evig eneste lørdag. Så i dag er det lørdag, og så på næste lørdag kommer det allerførste afsnit af Livslørdag op. Livslørdag bliver mega fedt, og jeg håber rigtig meget, at det er noget, I vil gide at støtte op omkring, fordi jeg kan ikke lave Livslørdag uden jeres hjælp. Ja, fordi jeg kommer til at køre nogle underkategorier ind under det her lille show, som nok kommer til at vare under 10 minutter. Men jeg skal i hvert fald have Louis Lotters outfit, og det kommer til at være sådan, at I kan sende mig jeres outfit på, jeg har båret i løbet af ugen, eller bare et outfit, I gerne vil vise til mig og mine seere. Det kan I så gøre ved at lægge det på Instagram og hashtag det med Louis Lotter, eller sende det til mig over direct med Instagram-navn er Luliving. Og så kan det være, at I kommer med i den næste Louis Lotter, hvor jeg viser jeres outfit. Husk gerne at skrive, hvor dine ting er fra, så vi alle sammen kan få noget inspiration og gå ud og købe noget, der ligner eller det samme. Den anden ting er, at jeg kommer til at tage tre spørgsmål med, og det kan bare være alle mulige forskellige spørgsmål. I kan sende dem til mig over Instagram direct, eller også igen lægge det på Instagram og have sagt det med Livs Lørdag. Og udover det, så hver lørdag vil jeg lave en challenge, og det bliver hårdt, I guess. Så I kan komme med en masse challenges, nede i kommentaren, eller I kan også sende dem til mig over Instagram, og så vil jeg lave en challenge hver lørdag. Så kom gerne med alt det. Så jeg håber rigtig meget, at I vil sende jer jeres outfit, jeres spørgsmål og jeres forslag til en challenge, og så vil jeg lave det hver evig eneste lørdag. Og så håber jeg, at I glæder jer til julekalender. Del dine tanker ned under, og så ses vi snart i min næste video. Hej hej!